Hej, mit navn er Claus. Jeg er musikproducer, og jeg tager musik alvorligt. I den her video, der skal vi kigge lidt på dels en gratis sampler, og så måske de mest organiske, fantastiske og, tør jeg sige det, gratis samplebiblioteker, jeg nogensinde har stødt på. Velkommen til. Jeg starter alle videoer med at sige, at jeg er musikproducer og bla bla bla, det ene og det andet. Når man er det, så ved man også, at man kan bruge utrolig store mængder tid på at sidde og bladre igennem samplebiblioteker for at finde noget, der virker. Når du finder noget, der virker, så er der en ret stor sandsynlighed for, at der står Spitfire Audio på det. Chris Henson, som er en britisk, ja nu er han jo så samplebiblioteklaver, men før i tiden var han i gåseøjne bare en musik, ikke producer, ja det er nogen musikproducer, men man vil nok mere klassificere ham som værende filmkomponist. Altså laver musik og lyde til tv-serier og alt sådan noget der. Christian Henson, han har lavet Spitfire Audio, som er et fantastisk firma, der laver store BBC Library, det ene og det andet, og Albion One, og kæmpe store biblioteker. Lyder fantastisk. Han, fandt jeg ud af for nylig, har lavet noget, der hedder pianobook.co.uk. Og pianobook er en hop af sample-nørder, som sampler alt muligt random og crazy. Det er freaking umuligt for mig at forklare, hvor værdifuldt det er for en som mig, der skal sidde og finde på lyde, som skal være unikke fra projekt til projekt, at man har noget som pianobook, som er freaking gratis, og som nu har sin egen, det er ikke deres, men de har fundet ud af en af brugerne, som hedder David Horowitz, et eller andet, har lavet det, der hedder Decent Sampler, som er en gratis sampler, som kan blandt andet snakke sammen med EXS24, den gamle sampler fra Logic. Og for at være helt ærlig, jeg ved ikke, om du kan se, men min tekst er begyndt igen, fordi jeg er sgu lidt op og ringe over det her projekt. Jeg har ikke kendt til det i mere end 14 dage. Hvis du ikke allerede er der, så gå ind på pianobook. Hvis jeg har lidt tjekket, så kommer det til at stå et eller andet sted. .co.uk, og så opret dig som gratis bruger, så får du adgang til de vildeste samplebiblioteker. Lige bagefter, så går du ind og opretter dig hos, kan ikke huske, hvad de hedder, men dem, der laver decent sampler, der skal også være noget link et eller andet sted. Hvor jeg skal have en fucking, jeg vil også min egen assistent, sådan en, og han eller hun må gerne være lidt semi-lækker, sådan en, man lige kan klare, vi må. Nej, me too. Nej, ved du hvad, vi hopper sgu bare ind og kigger samplebiblioteker og sampler i stedet for. Vores historie, den begynder med, at jeg sidder og stener på YouTube, leder efter samplebiblioteker, som produceren Palace bruger. Han er sådan en ung tysker, som er blevet signet til 808 Mafia og er god til sådan noget ambient trap. Jeg finder ud af, at han bruger Spitfire Audios biblioteker, som jeg normalt har forbundet med sådan filmproduktioner. Han hedder Christian Hansen. Han har et sideprojekt. Det finder jeg ud af omveje. Det hedder Pianobook. Pianobook er en samling af mennesker. Der er 100.000 brugere på siden. Samling af mennesker, som godt kan lide at sample ting, der siger et eller andet. Alt, hvad der har en klang, som ligesom kan blive til et eller andet, du kan spille på et keyboard. Jeg opretter mig som bruger og går i gang med at downloade. Men hvordan fanden skal jeg afvikle de her ting? Fantastisk tidspunkt at opfinde Pianobook på for mig, fordi jeg finder ud af, at de har lige lanceret et samarbejde med ham her, som er Decent Sampler plugin, og det er pissefedt. Det er et sampler plugin. Det kan godt være, at nogle gange det er en lille bitte smule tungt at danse med, men når du, lad os prøve at gøre sådan her en gang. Når du for eksempel sætter det på, kan det godt nogle gange være sådan lidt træt. Kommer der ikke en badebold? Jo, det gør der. Gør ikke så meget, for det vi skal gøre, det gør den altid, det der. Hele tiden, der bliver hele tiden arbejdet på det. Hør vi lige, hvad det er, jeg har gang i. Det er sådan noget, det lyder sådan. De to bærende elementer er faktisk pianobooklyd. Det ene er en modular synth, du kan næsten selv se, hvad det er. Og det andet, det er en stylophone. Stylophone er sådan et underligt lille instrument, hvor du sidder og spiller med en, med sådan en, ja, et stykke jern i virkeligheden.
Og så er der chorus, reverb og rumklang og delay indbygget. What's not to like? Det PianoBook udmærker sig ved, det er lavet af mennesker med en baggrund inden for komposition af, ja, hvad fanden skal man sige, af cinematisk lydende ting. Så nu prøver jeg lige en gang på vores nyoprettede Decent Sampler plugin. Så prøver jeg lige at gå ind i mit og sige, okay, for eksempel, nu viser jeg lige, jeg har downloadet en masse forskellige ting. Det her er for eksempel en god indikator på, hvad er det for noget, vi er ude i. Sådan noget her-agtigt, ikke? Jeg vil lige sige, det var så gratis preset, jeg brugte der, ikke? Jesus Christ, hvad kan det her? Tape loop. Helt seriøst. Det der, det lyder som et eller andet lort, du lige har siddet og lavet, hvor du har kørt det igennem RC20, ikke? Jeg har ikke super meget tid, så vi løber lige hurtigt videre. Her der er noget, der hedder Family Grand. Det er et grand piano, altså et flygel, som er optaget. Og nu kommer vi hen til noget af det, som jeg synes, det er helt fantastisk til. Prøv at høre her engang. Man har den her følelse af, at det sker omkring en. Ikke? Det er den måde, de samler det på, som er alt fra en iPhone til mikrofoner til det ene og det andet. Og der er sådan bevidst, hvad skal man sige, lagt vægt på, at det gerne må være lidt fucked lyde. Altså, det må sgu gerne være lidt underlig lyde. Ikke? Hvis jeg hopper videre, det her det er sådan en kavai, jeg ved ikke, hvad det hedder, men den gamle synthesizer, som jeg selv kan huske, der er som en, der har taget alle presets, og så har han lagt dem ind i den her. Der er altså rumklang på og delay. Agtigt, ikke? Yes, altså det er bare for at sige, det findes der også derinde, ikke? Hvis jeg lige lukker den der igen. Det her, der er min stylophone. Så er der faktisk en banjo-ukulele. Hvem havde vidst nogensinde, at jeg godt kunne tænke mig sådan en? Kommer vi ned til det her. Agtigt, ikke? Igen, den der meget den der fornemmelse af, at det, sådan, det rapper sig omkring ens hoved, ikke? Det synes jeg er skide fedt, altså. Nå, den her. What the fuck? Det er et tøjpiano. The Gaffer, det er Christian Hansens egen. Et feltpiano. Og der er noget med, hvordan fanden er noget, hvis man fjerner pitch. Dave, det er det der binaural hoved. Hvis man bare tager sådan et par Neumann 149. Så det er altså ikke det her, du lige finder et Serum preset i, men til gengæld så er Serum ikke i nærheden af det her. Ikke? Altså det er fantastisk. Det er en fantastisk lyd, det er, jeg vil sige, det er mere inspirerende, end jeg er blevet i lang tid. Hver gang jeg spiller et eller andet, så der findes sgu ikke så mange andre instrumenter, hvor jeg kan spille én tone.
Hvis du gider, så findes der sindssygt meget gratis derude. Og sindssygt meget lort. Det her, jeg ved ikke hvordan, altså... Det er da fantastisk. Altså, jeg ved sgu ikke, hvordan jeg ellers skal sige det. Jeg vil ønske, at jeg kunne filme nogle flere patches, fordi det bare er så skide fantastisk. Og jeg vil ønske, at jeg havde noget længere tid, for jeg synes egentlig ikke, at det her... Jeg synes ikke rigtigt, det viser, hvad det kan. Vi kan jo prøve for sjov at så tage de akkorder, jeg spillede her, og så lave en decent sampler med klaver. Og det der, jeg kan ikke engang selv huske det. Den der. Ja, prøv at høre her. Jeg har fået en sustain-pedal på mit latterlige lille keyboard. Mit store, det kan ikke være, fordi fucking kamera sætter op og sådan noget der. Nå, så kan jeg lige prøve at lave sustain. Kan jeg sgu noget af det der, ikke? Det lyder mere som et rigtigt piano. Og det sjove det er, hvis du tænker over, hvad det er, ikke? Så det her, hvis du går ind på Kontakt eller Alicia's Keys eller et eller andet og finder noget, så er der også noget, der lyder rigtig godt. Men det her, det var fucking gratis. Hvis du går ind på Pianobook. Hvis du går ind på Pianobook og skriver Spring Piano. Du kan se, jeg har allerede søgt på den. Så kommer jeg frem, og så kan jeg vælge. Så handler det i virkeligheden om, at det her lille emblem heroppe, hvor der står DS, det er det, der viser, om den her samplepakke er lavet til din decent sampler. De er i gang med at porte stort set alt sammen derover. Du kan se her, ikke? Altså, unik. An old French upright piano with adjustable stereo width controls. Fantastisk. Slinky violin. A violin recorded through a slinky for a hauntingly beautiful reverbing. Altså, god damn it, altså... Hvor er det bare godt fundet på, altså. More power to you. Der kommer til at være links til alt det her sjejs dernede, ikke? Jeg ved godt, det er de mest fantastiske akkorder. Agtigt et eller andet, ikke? Fedt. Pianobook, decent sampler. Den der decent sampler, tror jeg, man skal til at holde øje med, fordi den kunne sagtens blive gigantisk, for nu at sige det, som det er. Ikke? Gratis. Køb den. Get it while it's hot. Take care. Claus for. Hej da.